Gilmore Road Cemetery, som ligger Raymond Asquith, som var søn af den britiske premierminister Asquith, der førte Storbritannien ind i den første verdenskrig. Han omkom den 15. september 1916 i en alder af 37 år, uddannet advokat, intellektuel og skolet på Oxford, ven med blandt andet digteren Robert Brooke og andre af samtidens store tænkere.